Så er jeg tilbage. Klokken er kun lidt i 8, så det er så lige en nummer for tidligt det her. Så skal vi videre til næste dag i spillet. Men lad os gøre det. Lad os lave en kasse med nogle sko og sådan nogle ting. Også for at få brugt de kasser der. Det er måske det nemmere at håndtere sådan en kasse i stedet for sådan 2 mærkelige poser der. Men det var dengang, havde jeg ikke flere kasser, for jeg løb tør for kasser. Jeg havde så mange ting, så jeg løb tør for kasser og tænkte så begyndte at bruge de poser der. Så nu har jeg smidt mig til lige tage den her på, fordi der er lige lidt køligt her. Så vi skal også have lukket og varme på, men lad os lige komme i gang. Så der kommer ikke nogen at gøre det her, så jeg er nødt til at gøre det, så længe jeg kan gå og stå. Jeg gør det selv. Det var nemmest, hvis jeg bare havde halvdelen af de ting, jeg har nu. Så jeg skal ned og have cirka halvdelen af de ting, jeg har nu. Så jeg har ikke bestilt andet i 3 år at smide ting ud. Jeg har altså ikke nogen bil lige til at køre ned og aflevere ting i genbrugsbutik. Jeg har så mange ting, jeg kan ikke cykle frem og tilbage 50 gange til sådan en genbrugsbutik med min cykeltrailer. Jeg skal lige videre til næste. Vi mangler de her potteplanter der. Jeg har sat en ud. Jeg mangler de sidste 4 potteplanter, men jeg skal have tid til at lægge og hygge mig med det. Så jeg kan ikke gøre det samtidig med, at jeg skal lave det. Så klokken også kun 8, så jeg synes, jeg lige skulle vente en time eller 2. Så jeg kan få gøre det her færdigt i spillet også, fordi det kan ikke sidde og lave 2 ting på en gang. Jeg har brugt 400 timer på det, jeg vil godt lige gøre det færdigt. I spillet her. Og jeg har også en kun 8, så også i morgen torsdag. Så det afbryder jeg, men jeg er nødt til at gøre det, fordi jeg sidder og spiller også. Nu det er det, jeg sidder og laver lige nu. Jeg spiller, og så gør jeg det her samtidig for at udnytte tid. Og det betyder så også, at jeg kan ikke lave noget i spillet, så længe jeg render rundt her. Men det gør ikke noget, der går nogen, fordi man skal, for at komme op i level, skal man have antal kunder. Det er det, de gør nu. Hver dag, der er gået, der går for 700-800 kunder mere igennem kassebrand. Så på klokken er kun 8 nu. Så lad os lave en kasse, og så få smidt den herop, sat den derop. Men altså det er det hele, men jeg skal købe sådan et makulator. Jeg skal købe sådan en makulator med et papirmagasin til 400-500, og så skal jeg sidde og makulere tusindvis af papir. Også kasse med mapper der et eller andet sted. Den står så hernede måske ikke. Men altså det er ikke alt, der skal makuleres. Gamle
de der gamle gældssager. Noget af det skal jeg måske nok gemme. Jeg skal dele dem op i antal gældssager. Noget, det jeg har betalt, skal jeg også gemme lidt, hvis de lige pludselig kommer mange år efter og begynder at påstå, at jeg ikke har betalt. Så jeg har gældssager, jeg har betalt og sådan noget, så jeg skal ikke smide det ud, så kommer det, så har jeg jo ikke noget dokumentation på, at jeg har betalt. Så man kan ikke blive ved med at gemme. Det finder ud af, når vi når så langt. Men jeg har 2 kasser med gamle papirer og muligt, som man kunne læse. Så men lad os få lavet den kasse. Og den skal klippes op. Den her med, jeg kan ikke finde ud af, at det er klippet op. Så det skal have tid til at sidde og længe op. Fordi det er bundet med, på en mærkelig måde med Saigon. Man ikke sådan lige kan klippe op. Så det er faktisk skoene. Så det havde jeg også en helt par nye sko. De skal jo ikke gemmes for langt væk. Det er nogle, jeg kan få med. Det er nogle gamle gummisko. Og gummistøvler. Det er noget, jeg skal bruge også. Man kan godt lige gå med nu til at pakke det ned nu. Ellers så det sko, det her. Det er halsterklæde, jeg fik i gave. En genbrug. Det her er badebukser, ting og sager, tror jeg. Og det er et etui til en gammel barbermaskine, det kan godt smide. Og det er et etui til en barbermaskine. Der er også nogle ting, man kan bruge til et eller andet, til sådan taskeagtigt. Man kommer fra en barbermaskine. Godt bruge den som toilettask. Jeg har også mange ting. Det er et pengebælte, men jeg har sådan et kasse med sådan nogle ting, så det skal faktisk nok ikke være her. Så der er sådan en lille pose, man kan bruge til badetøj, til badebukser og briller og sådan nogle ting. Og jeg har sådan en kasse med bælter og pindekatte og sådan. Den ligger der, den her kasse. Skal vi prøve at gøre den der i? Jeg har sådan en kasse med det der. Med sådan nogle toilettasker, bælter og sokker og sådan nogle ting. Også en pose med her. Sådan en Nike pose, man bruger til badetøj. Der tror jeg faktisk ligger badetøj. Her er min hat her, så det kan vi lægge ned til det andet her. Endnu en pengekat. Og sådan en lille en her, man kan bruge til toilettask eller noget andet. Men altså, jeg får flere og flere ting, og det fylder så. Og der er sådan på gode støvler der.
som jeg har købt derude. Så det er jo vinter nu. Jeg har også nogle andre støvler, for de står her. Det er nok derfor, jeg har sådan nogle med ice grip. Jeg har nogle bedre støvler her. Vinterstøvler, så lad os lægge den ned igen. Det er nok derfor, jeg har lagt den ned. Lad os først få den ned. Nej, det her går jeg ud på bare at putte mine ting ned i nogle kasser. Det kan man jo gøre rimelig hurtigt. Det her går ud på, at jeg kigger mine ting igennem også. Sådan lige en ekstra gang. Så det er jo tøj, vi kan lægge det her halsterklæde, kan vi lægge ned i den her kasse med alle mulige blandede ting. Kan komme herned i halsterklædet og store sokker og ting og sager. Så det er så gummisko. Jeg tror, der var en bademåt her også. Sådan en, der ligger ude på toiletgulvet. Så den synes jeg skulle gemme også, den er helt ny. Nej, jeg tror ikke, den er ny, men den er i hvert fald ikke helt beskidt. Den er ikke ny, for der er beskidt ovenpå her. Så lad os gemme den, fordi den kan jeg få brug for. Så er der sådan et gummi, man putter en badekar. Sådan en skridmåt, en ekstra en. Så lad os gemme den også. Det her. Det her sådan en regnhue og en regnbuks. Så det vil vi lige lægge her i. Det her er nogle gamle sejlerbukser, kraftige sejlerbukser. Som vi også lige kunne gemme nu. Det er så tomme poser der, det kunne så lægge det andet på. Også poser med bøjler. De kan også lægge i en plastikpose. Sådan nogle bøjler, det er nok bedre at gøre det. Det ved jeg ikke, hvad jeg vil lægge. Jeg må lige finde ud af det. Om det kan lægge sådan en bue ind. Så kan vi lige lægge lave sådan en pose med bøjler her. Der er
flere herude. Jeg skal også have nogle bøjler tilbage. Der er 2 der. Jeg tror, der er en pose med bøjler her også. Vi kan hænge dem herude. Der er en plastikpose med bøjler her, men vi kan også rette rundt med en her også. Vi kan også bare lave en stor. Så sidder den fast, men det er sådan, man løser tingene stille og roligt en af gangen. Så her bruger vi til at smide ting ud, den her gamle Netto-pose. Meget gammel Netto-pose. Men jeg samler ikke på gamle plastikposer med den her stykker. Der er sikkert nogen, der samler på gamle plastikposer. Jeg kan også lægge de bøjler ned i kassen her. Det kunne vi også gøre. Læggerne her til varter. Og endnu et læggerunderlag måske. Den anden side. Det var der også. Så skal vi sige, at den her kasse er fuld nu. Det er sko og bøjler, gummistøvler og en måde. Den her stikker sådan lidt op, den her. Så lige prøve at gøre den lidt anderledes. Og lige bytte den med omvendt bøjler, det der til højre her. Jeg tror ikke, vi kan det lidt sådan der. Og lige prøve fra igen. Det der. Der er kun det igen. Det er læggerunderlag. Kommer det svært at få løftet den derop, fordi jeg har ikke nogen kræfter tilbage. Ja, hjælp mig, der er ikke sådan noget hjælp. Fod her. Sådan der. Fik jeg lige reddet, men det gør jeg. Fik lige reddet mine tommelfinger her. Sådan nogle ting, der sker. Skal vide, så er der 2 stak cap. Så man kunne lave sådan en rodekasse med poser med læggerunderlag imod. Så jeg vil lige tage en pause.
Så har jeg lige en pause nu. Jeg vil lige gøre det der færdigt i mit spil, var det her. Og der mangler bøjler her også. Men det er for sent. Jeg gider altså ikke at slippe den ned igen. Du skal have den ned igen, for der er bøjler her i også. Så der var lidt mere plads i den der kasse. Så med den her gamle Netto-pose kan vi komme tilbage her. Så du skal lige have den ned igen. Den ligger der i også. Så det er sygt at ting. Man er snærtet, det må du så lige leve med. Lige videre. Den er kun 7:15. Jeg har ikke regnet med, at der skulle gå 20 år. Da jeg købte alle de ting der 15-20 år siden. Jeg har ikke regnet med, at der skulle gå 20 år, før jeg skulle til at pakke dem ud eller sådan. Og jeg har lige tænkt på dengang, at dengang jeg var, det var mange år siden, det var helt tilbage, jeg var 40 år gammel nærmest, så begyndte jeg at købe de ting, der var omkring 40 år, købte jeg mange af de ting. 20 år siden, jo, det er jo før jeg var 40 år, 39 til nogle år siden. Jeg var jo 5-36, da jeg flyttede til Lundtop. Jeg kan ikke huske det, så mange år siden. Altså 20 år siden var jeg 39 cirka. Så jeg boede her 13 år, og så 9 år, der er 22 år siden jeg flyttede der. Jeg er 37 år gammel, og så da jeg flyttede til Lundtoft, må jeg være 37 og så. Så jeg må have fået førtidspension som 36 år. Jeg kan ikke huske det. Inden jeg fik førtidspension, jeg trak den sag i lavdrag helt over. De syltede min sag over et helt år. Fra jeg fik førtidspension, da jeg søgte førtidspension, til jeg fik den, gik der over et år. Jeg måtte klage til kommunalbestyrelsen af en mulighed for at tvinge kommunen til at træffe en afgørelse. Skrev jeg til kommunalbestyrelsen efter et år. Jeg har godt tænkt mig på en afgørelse af min sag. Fordi jeg har gået og ventet et helt år. Så skal lige have den her kasse, den her stilken her. Fordi der er plads til lidt bøjler oveni. Pose med bøjler her. Og så lægger vi den anden der tilbage oveni.
Men altså, jeg kommer til på mindre ting, hvis jeg får manipuleret den der kasse med mapper her. Der er også mapper her, plus er der stadig tegnesæt, kommer jeg ind med noget af det der tegnesæt. Men altså, jeg burde også komme af med halvdelen af mit tøj, men det har jeg så ikke lyst til. Så er også lidt ting tilbage her, der er også tegnesæt her, sådan nogle ting. Så hvis man tog mine tegnesæt fra og mapper. Men altså, jeg har jo stadig mange af de her mærkelige ting. Kassevis af bøjler og læggeunderlige mærkelige ting. Det er også det, der fylder også. Og gamle jakker og alt muligt. Så nu skal jeg kommer til at lave et liv i fattigdom resten af mit liv. Så er en grund til at smide de jakker ud. Det er nogen, jeg kommer til at gå med som 70-årig måske. Men altså, man behøver kun 2-3 gode jakker på så 15 forskellige. Så jeg smider ikke de jakker ud lige nu, fordi de fejler ikke noget. Og det er jo tit, jeg skal ikke så meget, jeg skal bare lige ned og handle og noget, de er gode nok lige til at tage på en gang. Så hvis mit liv vil være sådan her, med gæld og foto, jeg skal jo helt frem til februar, før jeg har sådan nogle ekstra penge rigtigt. Og hvis jeg når frem til februar og marts, april, jamen så den der regering lavede sådan en førtidspensionsreform. Min førtidspension stopper, det kan også gå meget hurtigere, det kan også være her til januar, de kan jo bare lige pludselig fremsætte lovforslag her inden jul. Så der er en kasse med her, nu der skal noget i. Der var nogle tomme poser, jeg vil samle sammen her. Som er her, de skal lige pakkes ordentligt sammen. Det er en tom pose her også. Her er også det sådan en til en dyne. Det er sådan en dynepose. Jeg havde en dyne der længere. Men altså skal ikke derned nu jo. Jeg har også noget her. Der er også noget her. Nej, den er tom også. Nå, okay, der står den her lille rygsæk. Der er også noget, et spørgsmål, jeg skal have ned i sin taske. Jeg tror ikke, jeg skal have til sådan en. Jamen, kan man lægge sådan en, der skal nok ikke med i. Det er sådan en, man kan have liggende. Og det er sådan en, jeg kan bruge til noget. Så sådan tror jeg, en rygsæk skal ikke sådan lige umiddelbart ned i sin kasse. Den kunne lige ligge heroppe, og heller ikke, den her rygsæk skal heller ikke ned i en papkasse. Så det er også noget, der må stå sådan her lige nu. Vi kan også lige vende den om måske, så de her bånd ikke falder ud på gulvet. Så skal jeg lige bruge 2 hænder til